Velkommen til P1 Viden med Erik og Bjarke. Jeg er Bjarke. Og jeg er Erik, og jeg er engang med elektriker. Det er sådan noget med noget stik og noget ledning og noget lampe og handstik og humstik. I dag står den i matematikkens tegn, så hvis jeg har nogle spørgsmål, kan I ringe ind og stille spørgsmål til vores ekspert. Og velkommen til dig, professor Bjørn Søvsø Hansen. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Tak, Bjarke. Jeg har en Ph.D. i matematik med speciale i integralregning og omdrejningslegemer. Ja, men ryger du piv? Nej, det gør jeg desværre ikke. Tak, Erik. Men det er da ellers et værre vejr i dag, hva'? Ja, det var en god en. Sådan en lille vejrvits der, hva'? Ja, jeg havde også flere problemer med at komme frem på grund af sneen. Men nu har vi lyttet igennem. Og velkommen til dig, Kirsten fra Tønder. Hej Kirsten fra Tønder. Hej, Bjarke og professor Bjørn. Hvad med mig? Også hej til dig, Erik. Jeg kan forstå, at du holder i kø på motorvejen. Ja, det er korrekt. Jeg holder her ved Skærup Rasteplads, hvor der er sket et automobiluheld. Det er jeg, det er. Nå, det var ikke godt. Men har du også et spørgsmål til os? Ja, det har jeg. Jeg har jo hørt, I har professor Bjørn i studiet. Hvem er Bjørn? Jamen, det er Og jeg har jo et barnebarn, som går på gymnasiet. Og vedkommende har fortalt mig om noget integralregning. Men det forstod jeg ikke helt. Derfor så ringer jeg og spørger Bjørn, om han lige kunne forklare mig det. Bjarke, der er ikke mere kaffe. Så hent noget, Erik. Hvorhenne? Nede i brusen. Det er godt nok mørkt. Jeg kunne lave noget pænt lys herinde. Det er skabet. Den anden dør, Erik. Jamen, så hej. Hej. Til højre. Endelig arbejdsro. Men det var et godt spørgsmål, Kirsten fra Tønder. Nu vil jeg give ordet til vores ekspert, professor Bjørn. Tak skal du have, Bjarke. Det kan jeg sagtens forklare dig, Kirsten fra Tønder. Integralregning er, hvor man kan finde arealet under en bestemt kurve ved at integrere den. Hvis man har en funktion f af x, som danner en kurve, kan man integrere funktionen og finde en forskel for hældningen af kurven ved at sætte en ukendt værdi x1 op i potens, hvorefter man dividerer med en ny potens og lægger en konstant til. Hvis man for eksempel har en funktion f af x lignet x, kan man integrere den, og så bliver den til x i anden divideret med 2 plus k, hvor k er en konstant, for eksempel tallet 2. Dette er det ubestemte integral. Der har man dog stadig to ubekendte, og derfor ikke finde arealet endnu. Hvis man skal finde arealet under kurven, skal man bruge det bestemte integral, hvor man har nogle grænser på kurven. Fordi en kurve er uendelig lang, skal man derfor have nogle grænser, f.eks. 2-5, som betegner, hvilke grænser man skal finde arealet indenfor. Disse grænser sætter man ind i stedet for x og minuser det højeste med det laveste. Man kan også finde rumfanget af en figur ved hjælp af integralregningen. Der skal man forestille sig, at man har en funktion, som går rundt om x-aksen i en cirkel, og derved danner en rummelig figur. Hvis man skal finde den rummelige figurs rumfang rundt om x-aksen, skal man sætte en funktion i anden, når man integrerer funktionen, samtidig med at man ganger med pi, og derefter integrerer den, som man plejer. Sikke interessant, professor Bjørn. Jeg håber, du kan bruge hans svar, Kirsten fra Tønder. Men vi har sørget allerede en ny lytter igennem. Og velkommen til dig, Carsten Landmand. Ja, dag, det er Carsten Landmand her. Jeg sidder her over mit travle, og så skubber noget sne. Og jeg tænkte på, hvad er det egentlig, man kan bruge det der integralregning til her i den virkelige verden? Okay, den sender jeg så videre til vores ekspert. Det kan man som sagt bruge til at finde arealet og rumfanget af omdrejningslegemer. Jeg spurgte til den virkelige verden. Farvel. Nå, han lagde på. Men det var, hvad vi nåede i dag. Her til sidst kan vi lige nå et lytterønske. Og vi har modtaget et brev fra Inger i Nykøbing Falster. Inger vil gerne sige tillykke med fødselsdagen til sin mand, Morten, og vil i den forbindelse gerne høre Himmelhunden. Den er selvfølgelig på vej til dig, sammen med en kop. Også et stort tak til dig, professor Bjørn Søvsø Hansen, fordi du vil komme her i dag. Og også et tak til min medvært, Erik. På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, Så er der kaffe. stod jeg træt og kold bag scenen og slappede af. Da jeg hørte nogen mumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og vær ærlig, for jeg mener, hvad det
Bjarke, der er ikke mere kaffe. Så hent noget. Hvorhenne? Nede i brusen. Okay. Hold da kæft, der er mørkt herinde. Den anden dør, Bjarke, det er skabet. Fuck, du hedder Erik. Stille. Det tager kolde, slappet af. Jeg hørte nu en hun så på mig og sagde, ej du stille mand, vil sige mig med det samme. Og hvad er det for jeg mener, hvad er det ord? Flamme med denne jord. Hun er nede ind i himlen. Den er sød, og den har været min bedste ven. Og lige hvad det der. Hvis man må spille, man så giver jeg glad. Woo!